Velkommen til, mit barn. Jeg ønsker blot, du kom. Vi befinder os i en lejlighed. En tragisk begivenhed har bragt os hit. Vi er blandt gamle venner, men én er gået bort. Asken skal spredes. Derfor er de kommet. De glemmer hende fuldkommen. Fasif. Hold da op, der er en, der er tørstig, hva'? Sorgen er tørstig. Glad for at være her. Du er sgu et godt menneske, Ida. Lige måde, please. Godt du kunne komme. Og Mona, darling. Du har aldrig været smukke. Din charmeur. Sylvester. Gamle dreng. Hvordan går det med fruen? Vi er ikke sammen længere. For søren. Kunne du ikke få den op at stå? Det var bare en dag, hun var ligesom bare væk. Du skal nok finde den rette, Sylvester. Du er sådan en udmærket mand. Udmærket? Nej. Du er fantastisk. Fantastisk underlig. Du er sgu en sær snegl. Er du ikke det, Sylvester? Det ved jeg ikke, men jeg er. Jo, du er. Ja. Det bliver altid sagt. Vores skøre ven, Sylvester. Klassisk Sylvester. Herligt. Det her, det er dine venner, og de er her, og de er her kun for dig, ikke? Slap nu af, ikke? Det er ikke nymalet væg eller noget. Hvad så? Vil du sige noget, Sylvester? Jeg kan godt få den op at stå. Ja. Sylvester, det er der slet ikke nogen, der tvivler på. Det kan jeg godt. Det er nemt.
påstår du, ikke? Det kan jeg da godt. Jeg tror snart, at maden er ved at være klar, faktisk. Ja. Du skulle lige have en livret, Sylvester. Hold kæft, det smager godt, altså. Ja? Gør mig helt våd. Gør mig sgu våd, Ida. Du gør også mig våd. Men nu kæft, du kunne sgu da godt lide det. Mhm. Ida, vi er, som vi altid har været. Bare uden sif. Og det igen. Hvad skal vi gøre med hende? Skal vi snakke om det nu? Ja, hvad skal vi gøre? Nej, lad os ikke snakke om det nu, vel? Vi skal nok komme efter et par glas, ikke? Ja, nu hygger vi os. Okay? Ja, yes. Lad os hygge os, ikke? Skål! Skål, Mona. Mere remoulade, Ida! Jamen, vil du være sød og gå ud og hente remoulade? Altså, hvor svært kan det være? Fuldstændig vanvittigt, altså. Fisk for din remoulade. Hvad fanden er det for noget? Ja, du kan bare give mig den. Kom nu, Sylvester. Her, Mona. Sylvester? Mhm. Har du lige taget det sidste remoulade? Mhm, ja. Dit klamme svin! Nu må du kraftedeme styre dit behov! Hvad fanden? Øj! Din grøde satan! Godt gjort, Mona. Det var fandme unødvendigt. Har vi ikke noget mayonnaise? Nu stopper du lige helt af, ikke også, Ida? Så tænk på, at vi sørger her, ikke? Sif er gået bort. Hun stak af, og hun er aldrig og kommer aldrig tilbage, ikke? Er der ikke noget mayonnaise? Hold nu kæft, Sylvester! Sæt dig lige en gang. Jeg vil gerne lige sige et par. Vi er samlet her til bords. En person er tjekket ud. Glemt. Men vores tanker, de skal videre. Og vi skal derfor sammen fremadskue. I levende live står jeg stadig i min dybe sorg. Men jeg tror, vi alle kan blive enige om, at det blot var et spørgsmål om tid, før Sif skulle dø. For vi skal jo alle dø. Hørt. Havde hun succes i livet? Måske. Men derfor skal vi stadig føle tabet. Åbne vores hjerter for, at folk nu engang forlader os. Min samvittighed derimod er dog værre. Mine kræfter står ud i musklerne på en sund krop. Jeg løb faktisk mit første maraton i år. Men det er jo en skyld, jeg må bære i min samvittighedskælder. Hvorfor kan jeg løbe vågen, når hun ligger i den evige søvn? Hun fik ikke det sidste ord.
Og det gør mig sgu ked. Skål for min sorg. Skål. Nå, Sylvester, så kan du godt skue på toilettet. Nogle mennesker har et medfødt talent. Jeg kan tale. Kære mennesker da. Hold da op, hvor er du stor, Klaas, hva'? Ja, det ved jeg godt. Mm-hmm. Kan du føle min storhed i dig? Tager Mona fejl af mig? Det ved du ikke. Ja. I ved ikke en skid. I tør ikke tænke. Jeg kan godt få den op at stå. Hvor er det bare stor. Rigtig stor mand, Klaas. Du har fat i noget, kære Mona. Mm. Hvad med dig, Ida? Hvad så, Ida? Hvad så? Det er bare mig, Klaas. Alt er som det plejer at være, Ida. Ida! Hallo. Ida. Skal du høre på Frida? Ida. Svar os nu. Ida. Svar os nu! Hvordan kan du servere sådan noget her fucking pis? Hunæde! Rådenskab på en tallerken! Prøv du så mig hjælp! Helvede, Klaas. Du har ødelagt det alt! Ja. Ødelagt? Mm. Du har ikke lavet andet end at komme med dumme bemærkninger hele aften. Så knæpper jeg dig lige satan. Jeg saver dig over, pigebarn. Du kan ikke skidt. Hvad? Du er en sørgelig svag mand, Klaas. Var din tunge, kvinde. Du kommer til at æde dine ord. Jeg smadrer dit sørgelige lem. Hvad? Ved du, hvem jeg er? Mm-hmm. Hvad? Ved du, hvem jeg er? Jeg er Klaas Buhl! Så tag mig da, Klaas! Tag mig, Klaas Buhl! Hul mig! Nu kommer Klaas! Kun du vidste tonen, som det ord, den sidste skal i himlen. Er du lige kommet? Er du lige fucking kommet, Klaas? Jeg er ikke færdig med dig.
skal træde på. O min sjæl, gid kun du vidste tonen som det ord den sidste skal i himlen synges på. Døden er den sidste fjende, vi med Gud skal overvinde. Gud med os skal træde på. O min sjæl, gid kun du vidste tonen som det ord den sidste skal i himlen synes på. Døden er den sidste fjende, vi med Gud skal overvinde. Gud med os skal træde på. O min sjæl, gid kun du vidste tonen som det ord den sidste skal i himlen synes på.